Og hjertelig velkommen til Sportsørnet her på Smil TV Aarhus. Din hverdag i dag, Jakob Aakjær Bang. Og i dag skal det handle om basket. Vi skal en tur til Aarhus, til Bakken Bears, som ligger nummer 1 i basketligaen. Og de spiller fremragende. Og har nogle gode spillere, der er også nogle fra USA, som spiller i Bakken Bears. De har også været med i Nordisk Liga og har vundet der. Så det går fremragende godt for Bakken Bears. Det må jeg sige. Og de spiller klanhammerne godt. Og de vinder næsten hver gang, men det er jo sådan nogle stærke bjørne, som man siger. Og de formår at holde gejsten hele vejen igennem. Og når man er til deres kampe, har de også noget, hvor at man har købt tøjdyr, og så kaster man dem ind på banen, og de tøjdyr, de går til nogen, der ligger på sygehuset, der bliver samlet ind til børnecancer, tror jeg nok, det er. Men hvis I ikke ser med i basketligaen, så synes jeg, I skal følge med, for det er knaldhamrende godt, og det var sådan cirka det, jeg havde på mit program. Jeg vil sende basketbolden videre til Simon Pusin og Kasper Poulsen. De vil snakke om fodbold. Og lurer mig, om der kommer noget om Superligaen og de udlandske ligaer. Så følg med her på kanalen. Og I kan altid kommentere og like, hvis I synes om det, I ser her. Og husk at donere, eller abonnere, ikke donere, men abonnere på vores kanal, Smil TV Aarhus YouTube-kanal. Tune ind, og så får I masser af interview, masser af underholdning, og tastemaning og channels, og ja, der er masser på tapetet. Men det var så, hvad jeg havde. Kan I hygge jer derude? Vi ses næste onsdag. Hej. Hej, Simon fra Sportsørne her. I dag skal jeg snakke om AGF, der spillede mod FCK, som der spillede, hvor de var så ringe, synes jeg. De var så dårlige, at de tabte 3-2. Og det var til FCK. Og de spillede så fucking dårligt. Og så her på torsdag, der er der jo pokal, som de skal spille mod Silkeborg. Så det bliver fed kamp. Jeg skal ud og se den. Jeg skal ikke se den i parken, men jeg skal se den i Tivoli Friheden, skal jeg faktisk se den. Hvor de der store skærme, der kommer sygt mange mennesker. Så det var en lille update her fra den spændende dag og på torsdag. Så det var Simon her fra Sportsjæren, så hej derude. Jeg hedder Kasper, og i dag vil jeg snakke om Brøndby og Real Madrid. Brøndby tabte 3-2, tror jeg, mod Midtjylland. Så det var ikke så godt. Altså, og jeg tror, at det er FCK næste gang, eller sådan, tror jeg. Det ved jeg ikke. Og så vandt Real Madrid
det spanske mesterskab med 3-0 over Cadiz. Og næste gang skal de spille et Champions League mod Bayern München, og så bagefter på udebane i La Liga mod Granada. Så jo, ses.